Kære barometer. Kære barometer. Jeg er på vej til at blive forelsket. Det var som at se en gammel ven, som man troede, man var vokset fra. Solen skinner og smiler til os. Øjne og lever dig ind i drømmerytmen. Skal I få mig? Og det var det. Det var en drøm. Kys mig nu. Det er barometer. Inderlige tanker. Alternativ musik. Vær med i fællesskabet på dr.dk/barometer og få mere ud af DR.